I naturens eget spisekammer er der en nyttig plante, der kan bidrage til naturlig sundhed og god livsstil. Planten er flere tusind år gammel og bruges af mennesker i alle verdensdele. Aloe vera er en spændende kulturplante med egenskaber, der gør den til en meget nyttig grøntsag. De kraftige grønne blade indeholder en gelé, der kan presses ud og spises, drikkes eller smøres på huden. Aloe vera-planten vokser i næringsrig jord og har en enestående evne til at optage og lagre mineraler og andre næringsstoffer fra jorden. Præcis som med andre grøntsager er størstedelen af indholdet i aloe vera vand. Men planten indeholder også en række vitaminer, mineraler og plantestoffer. Alt dette samarbejder med næringsstofferne i mave-tarmsystemet og er med til at holde dig sund og give dig velvære. Aloe vera har været kendt for sine gode og helbredende egenskaber i flere tusind år. Man skar simpelthen et blad af planten og brugte det til at smøre på huden. I moderne tid er en stor del af vores viden om nytteplanter forsvundet, men netop nu øges interessen for sundhed verden over. En stadig mere stresset tilværelse gør også, at vi er nødt til at passe lidt bedre på os selv. I dag ved de fleste, at aloe vera har en positiv indvirkning på både hud og slimhinder. Det vil sige både udvendig og indvendig i kroppen. Så alle, der drikker den sunde gelé dagligt, gør maven en stor tjeneste. For aloe vera holder slimhinden i maven i form og bevarer balancen mellem gode og dårlige bakterier. Desuden øger aloe vera næringsoptagelsen fra det, du spiser og modvirker et for surt miljø. Forever Living Products er verdens største avler af aloe vera og den største producent af aloe vera-baserede produkter til indre og ydre sundhed. Al vores aloe vera dyrkes i egne plantager i det vestlige USA, Mexico og den Dominikanske Republik. Produktionen foregår under stort miljøhensyn. Al dyrkning sker økologisk uden miljøgifte og med vekselbrug for ikke at udpine jorden. Desuden komposterer vi de brugte blade, der på den måde bliver en del af det naturlige kredsløb. Vi udvikler også teknikker til at genbruge og spare på vandet i vores fabrikker og til at mindske miljøpåvirkningen generelt. Aloe vera-planterne høstes og sorteres manuelt, så kun de bedste blade fra hver plante bruges. Bladene transporteres hurtigt fra marken til fabrikken, hvor de renses, før de skæres op og presses for at udvinde den tykt flydende gelé. Vi henter aloe veraen fra plantens indre, hvor den er bedst beskyttet mod ydre påvirkninger. På den måde udvinder vi geléen i sin absolut reneste form. Til forskel fra helblads aloe vera skal vores gelé ikke filtreres. Det sikrer, at den naturlige balance bevares. I selve geléen findes desuden den højeste koncentration af polysakkarider, en kulhydratsammensætning, der blandt andet stimulerer celleopbygningen i kroppen. Geléen fra et nylig afskåret aloe vera-blad beholder sine velgørende egenskaber i ca. 3-4 timer. Derefter oxiderer flere af de virksomme stoffer, en proces, der kan sammenlignes med, hvordan et delt æble bliver brunt, når det kommer i kontakt med ilt. Men hos Forever Living Products gør vi brug af en unik patenteret stabiliseringsmetode, der binder den aktive substans, så geléen bevarer samme kraft og styrke som hos den levende plante. Vi koldpresser planten og tilsætter en meget lille del af naturens eget stabiliseringsmiddel. Frisk aloe vera af høj kvalitet er kendetegnet ved, at den er tykflydende, lysegul i farven, fuld af frugtkød og har en karakteristisk duft. På alle punkter er vores gelé næsten identisk med den, der netop er presset ud af et blad. Du kan let selv teste det ved at knække et blad af og sammenligne. Alle Forevers produkter er baseret på en meget høj koncentration af nyskåret aloe vera. Vi tilsætter mindst muligt stabiliseringsmiddel, og afhængigt af hvilken type produkt, der skal fremstilles, kompletterer vi geléen med det, der giver det perfekte slutresultat. Hvis du som forbruger vil vide, hvor meget aloe vera et produkt indeholder i forhold til de øvrige ingredienser, kan du studere varedeklarationen.
Her rangeres indholdet altid ud fra hovedingredienserne. Med ganske få undtagelser er det aloe vera, der står øverst i produkterne fra Forever Living Products. Det betyder ganske enkelt, at det er aloe vera, der er det gode grønne fundament, vi baserer vores produkter på. Det er faktisk sandt, at man bliver, hvad man spiser. Og det gælder ikke mindst, hvad angår balancen mellem syre og base i kroppen. Kød, æg, mælk, hvidt brød og sukker er syredannende. En vis mængde af den overskydende syre udskilles gennem lungerne, nyrerne, huden og tarmene, men hvis systemet bliver for surt, kompenserer kroppen ved at tære på calcium fra skelettet og magnesium fra musklerne. Det er derfor vigtigt, at du spiser en velafbalanceret kost. Mineralrige grøntsager som asparges og løg og frugter som melon, ja faktisk også citron, er stærkt basedannende. Aloe vera, der er en grøntsag i familie med asparges, indeholder også stoffer, der er gode for syre-base-balancen. Aloe vera afbalancerer desuden bakteriefloraen i tarmene og holder fordøjelsen i gang. Drikker du aloe vera, øges også optagelsen af vitaminer og antioxidanter, der begge er vigtige for helbredet. Men det er ikke kun det indre, der skal være i balance. For at beskytte din hud mod ydre påvirkninger, skal den være svagt sur. Aloe vera jelly har en pH-værdi, der ligger tæt på hudens egen, og derfor hjælper med at opretholde en naturlig bakterieflora. Desuden tilfører den næring og føles skønt svalende. Vi lever idag på många sätt ett väldigt onaturligt sätt. Vi stressar, vi äter osunt, vi har mycket tillsatser i maten och på många sätt helt enkelt ganska mycket press på kroppen. Vi behöver komma tillbaka till naturen och hitta ett sätt att leva där vi faktiskt tar hjälp av naturen och hjälper kroppen må så bra som möjligt. En sak som vi har använt i tusentals år och som vi vet vi mår väldigt bra av, det är att dricka aloe vera. Aloe veran kan hjälpa dig på flera sätt. Framförallt genom att förbättra näringsupptaget och övriga antioxidantupptaget. Vi balanserar pH-balansen i mage-tarm och vi reglerar bakteriefloran i tarmen. De här tre sakerna gör ju att din mage-tarm kommer i balans. Och mage-tarm på många sätt är ju centrum på vår hälsa där huvuddelen av vårt immunförsvar sitter. Och får vi den till att fungera bättre så mår du helt enkelt bättre. För det är som de säger att du blir vad du äter, men det är faktiskt också så att det är lika viktigt att du tar upp det du äter. Jeg har drukket Forevers kvalitets aloe vera i 9 år nu, og jeg er snart 52. For hvert år, der går, bliver det mere og mere tydeligt, at gevinsten bliver større og større. Kvalitets aloe veraen holder mig ganske enkelt i bedre form, både indvendig og udvendig. Meillä aloe vera kuuluu ihan jokaiseen päivään ja jokaiseen aamuun, että mä en varmaan osaisi aloittaa aamua ilman aloe vera hörppyä. Mä oon niin tottunut siihen jo monta vuotta. Ja mun mielestä ehdottomasti parasta siinä on se monipuolisuus ja helppous. Et yksi tuote, josta saa niin monta hyvää asiaa. Ja sittenhän se on myöskin meidän paras ihonhoitotuote. Eli se vaikuttaa vatsan kautta ihan joka puolelle ja myös ihon hyvinvointiin. Ja totta kai me myös halutaan näyttää kauniilta. Miljøet er viktig, og jeg kjenner jo eldre jeg blir, så blir miljøet også viktigere for meg. Og også med tanke på barna mine. Miljø, emballasje, hva vi får i oss, hva vi slipper ut, så er det viktig i hverdagen. Jeg merker også at omgivelsene rundt meg er mer og mer opptatt av det de også. Du har bara en kropp och det är det vackraste du någonsin kommer att äga. Man måste investera i sin kropp. Det ansvaret måste vi alla ta. Om din kropp får rätt förutsättningar, då kommer den i balans och då mår den bra. Mitt val är därför att dricka aloe vera. Gör det du också och märk skillnaden. Hos Forever Living Products styrer vi hele processen, fra plante til færdigt produkt, og det er et vigtigt led i at sikre vores høje kvalitet. Vi var den første virksomhed, der blev certificeret af The International Aloe Science Council. Vores produkter er forsynet med kvalitetsstemplet Certificate Seal of Approval. I dag har vi flest certificeringer i verden. International Aloe Science Council er et uafhængigt kontrolorgan for hele aloe vera-industrien verden over og en garanti for højeste kvalitet.
Her testes forskellige aloe vera produkters kvalitet, styrke, renhed og fremstillingsmetode. Forevers aloe vera overgår kravene på alle områder. Forever Living Products har lige siden 1978 produceret kvalitetsprodukter baseret på aloe vera. I vores sortiment er der produkter til både indre og ydre sundhed. Aloe vera kan med sit unikt sammensatte indhold hjælpe kroppen på en måde, der øger personens velbefindende. Ved at drikke aloe vera hver dag holdes mave-tarmsystemet i form, og det er med til at fremme alle kroppens funktioner. Vores drikke aloe vera fås både naturligt og med smag af solmodne frugter og bær, fersken eller tranebær og æble. Hvad er du mon til? Alle vores produkter sælges med kundetilfredshedsgaranti. Det betyder, at du, hvis du af en eller anden grund ikke er tilfreds med resultatet, kan få pengene tilbage. Også selvom emballagen er tom. Forever Living Products har dyrket aloe vera og fremstillet aloe vera produkter af høj kvalitet i over 30 år. Millioner af mennesker i knap 140 lande har brugt vores produkter og bruger dem stadig hver dag som et led i en sund og god livsstil. Og en sund livsstil har ikke blot betydning for vores velvære i dag, men også vores fremtidige helbred. Du bliver, hvad du spiser.